Tag din blazer på. Den med de bredeste skuldre. Sæt håret op. Godt stramt, ja. Vend computertasken frem og gør din stemme godt dyb. Stil dig i en bred stol. Sådan, ja. Nu skal du få succes, kvinde. Og det kræver åbenbart, at du skal opføre dig som en mand. Det kræver sin mand at være kvindelig iværksætter. Så hvis du vil pitche din idé med succes, så skal du få en mand til det. Det viser flere studier fra Harvard University. Men er det virkelig rigtigt, at mænd stadig har fordelen i 2023? Det vil jeg nu spørge Solvej Kolstad om. Hun forsker nemlig i pitches og investeringer. Men er det virkelig rigtigt, at mænd i 2023 stadig har fordelen? Hvis man kigger på statistikkerne, så er det i hvert fald dem, der får langt de fleste penge i investeringer. Det er ikke så simpelt, så det kun handler om vores køn, men det handler også om vores måde at tale på. At vi er blevet trænet til at have nogle biases, som er, at nogle af de kvaliteter eller nogle af de ting, som kendetegner mænd, det forbinder vi mere med at være en succesfuld iværksætter. Så det er man op imod på en eller anden måde, kan du sige, som kvinde, når du skal pitche.